Besøg af Patrick fra Silkeborg her i studiet. Først og fremmest, hej med dig, Patrick. Hej med dig. Du er syg, du har kræft, en blodkræft, som ikke kan helbredes, og du har så været i medierne de seneste par uger forskellige steder. Kan du ikke lige prøve at fortælle, hvorfor det er, du har været det? Jamen altså, det er simpelthen den gode grund, at jeg, som sagt, som du siger, jeg har en dødelig sygdom, og i den forbindelse har man jo krav på noget udbetaling af noget kritisk sygdom. Et engangsbeløb. Og det har jeg simpelthen blevet snydt for igennem Industriens Pension. Ja, og hvorfor har du det? Jamen det er fordi, de mener simpelthen ikke, at den er farlig nok, lad os sige sådan i gåsetegn, at den er simpelthen ikke farlig nok til, at de vil udbetale det. Ja, for det er noget med, at de skriver, at de dækker kræftsygdomme, alle kræftsygdomme, på nær lige præcis din sygdom. Det er rigtigt. Altså, men når de så siger, at den ikke er farlig nok, er det fordi, den ikke er farlig nok, eller? Jamen, den er jo farlig, fordi altså, mit liv, det bliver jo kortere, og jeg dør jo på et eller andet tidspunkt, ikke også? Det er bare et spørgsmål om, hvornår. Det er der jo ingen, der kan udtale sig om, heldigvis for det. Men simpelthen, at de siger, at du kan leve mange år, så vil vi simpelthen ikke udbetale dig. Hvordan føler du, når de siger det? Ja. Yeah. Jamen, jeg er jo målløs, simpelthen. Jeg ved simpelthen ikke, hvordan jeg skal forholde mig til det. Altså, lige nu der er jeg jo helt op at ringe over, at de kan tillade sig sådan noget der, ikke også? Fordi jeg kan forstå på mange andre forsikringsselskaber og pensionsopsparinger og ting, så at de har en fælles organisation, hvor de arbejder sammen og har fælles standarder og sådan noget. Lige på den her Industriens Pension, de er åbenbart ikke lige medlem af den der, så de kan tillade sig at gøre stort set med de penge, hvad de har lyst til. Det gør de jo så også i det her tilfælde. Nu har du så været i forskellige medier med det, blandt andet Aftenshowet på DR1, og jeg kan forstå på det, at der i hvert fald er sket lidt. Det er rigtigt, der er sket lidt siden direktøren for Industriens Pension, der hedder Johan Alsing. Hun kontaktede min mor, faktisk. Min mor, hun har været en stor støtte i den her sag, og hjulpet mig rigtig meget. Men hende direktøren, hun kontaktede så min mor, og fortæller, at jamen, grundet det, vi har haft kørende her i mediernes lys, at nu er der simpelthen blevet indkaldt til et ekstraordinært generalforsamling, som ellers først skulle være afholdt i april måned, har hun oplyst tidligere. Men det bliver så i december måned nu i stedet for, hvor hun så samtidig kan oplyse, at nu min sygdom, den kommer til at indgå simpelthen i det udbetalingsforløb. Så det vil sige, på fremadsigtet, så folk, der har min sygdom, de kommer til at få det. Ja. Men det kommer til at kun gå frem, altså. Så det vil sige, at jeg får ikke noget. Altså har du stadigvæk et håb om, at de skifter mening og udbetaler noget erstatning? Selvfølgelig har jeg det. Altså, jeg synes jo stadig, at jeg er fuldt berettiget til det, og det jeg er indbetalt til, ikke også? Så selvfølgelig håber jeg da på, at de ændrer mening. Men nu må vi jo se, altså. Har du et råd til andre, der skal have fat i et forsikringsselskab, altså lave en forsikring? Jamen altså, jeg kan jo sige, at man skal i hvert fald undersøge, om det forsikringsselskab, man er i, eller pensionsopsparing, om de er medlem af noget, der hedder Helbred og Pension. Fordi det er den fælles organisation, hvor de forskellige, de har simpelthen, hvor de sætter sig ned og bliver enige om, hvad de dækker og hvad de ikke dækker. Så det kan jeg kun opfordre folk til at undersøge rigtig, rigtig godt. Ellers så kan de ende ligesom jeg er nu i mit tilfælde. Ja. Lige her til sidst, hvordan ser dit liv ud fremadrettet? Altså med sygdommen? Jamen altså, det er jo en kronisk sygdom. Jeg skal jo bare leve med den, så længe jeg nu kan. Altså, jeg er jo i behandling på nuværende tidspunkt. Jeg får kemo og nogle andre ting. Og så jeg må bare holde ud og leve med det, så længe man nu kan man sige også. Så. Tak fordi, at du kom og delte din historie med os her på Radio 1. Og ved du hvad, jeg håber, at